Jeg hedder Bente. Jeg har været heldig at komme her i Art 56 på Tyskerhavnen. Og jeg arbejder med oliemaleri, som jeg er i gang med her. Så laver jeg keramik, og jeg har planer om senere, mens jeg er her, at skulle lave det, der hedder en pitbrænding, som er sådan en meget primitiv form for brænding, så hvor jeg graver et hul ude foran her. Men jeg ved ikke helt præcis hvornår, men det lægger vi op på Facebook, hvornår det sker. Jeg hedder Palle. Jeg skal også arbejde her de næste 2 uger, og jeg arbejder med foto, men især arbejder jeg med forskellige måder at vise foto på. Og i den her tid, der arbejder jeg med overførsel af billeder til metalplader, og jeg arbejder med nogle billeder her, hvor jeg laver noget, der hedder cyanotypi, hvor billederne bliver fremkaldt ude i solen. Og så skal jeg trykke nogle billeder, altså lave noget grafik, men alt sammen med noget foto. Jeg håber, at der er nogen, der har lyst til at kigge forbi og se, hvad vi går og laver her i Kunstnerboligen. Vi er her de næste 14 dage, og vi har åbent fra 12 til 16, søndag til torsdag.